Velkommen til min YouTube-kanal. I dag skal jeg spille noget Minecraft ind på iPixel. Herinde. Vi skal spille noget Skywars. Ja, det bliver fedt. Prøv lige igen. Sådan. Så kører vi, guys. Det er fucking vildt, det her. Holy shit. Lag. Så kører vi. Jeg spiller noget Skywars i starten, skal vi nok lige spille noget party games og alt det der. Lige nu der lagger det lidt. Og det er ikke så fedt. Nå, vi kører solo. Okay. Lad os bare komme i gang. Så kører vi. Det er OK ting. Prøv det, hvad var der med? En snowball fin. Shit, det var ikke ret at høre. Giver du godt? Det var bare mig. Okay. Oh my god. Jeg kan høre en. Holy shit. Shit. Jeg blev bange der. Holy shit. Shit. Var der ikke nogen? Faldt han ned? Det er ikke så godt for ham. Noget liv for ham. Jeg ramte ham. Shit. Nøj. Det er tæt på. Okay. Jeg har ikke rigtig nogen blok. Der havde jeg nogen. Havde jeg ikke nogen hernede? Vi skal prøve at se, om vi kan komme ind til midt. Ja. Speed. Sådan. Vi sætter det noget vand, for hvis vi får dem ned, så skal vi hoppe i det, og så skal vi kravle op igen. Det er fedt. Nej. Overlød. What? Hvordan kan jeg overleve det der? What? Hvad sker der? Nej, så falder jeg ned. Det var lige min mor, der råbte der. Videre til næste game. Alright. Det er så også lige min første video, jeg lægger ud. Mit kill. Dårligt. Skud. Okay. Så skal jeg have de andre kister. Jeg har en chestplate. Det ligger bare lige lidt nu. Der var en pickaxe. Okay. Ham der ved jeg ikke lige, hvad han laver. Hvad laver han? Ja! Shit! Okay, hvad skal jeg til midt?
det lækker sygt lige nu. Er der fuld dier, mand? Ja, det er klart. Der er fuld dier. Videre til næste game. Okay. Yes, det er mit yndlingsband her. Woo! Det er faktisk min første video, jeg laver i dag. Altså Minecraft. 36. Oj. Det er faktisk ok ting. Sådan. Pisse, jeg kan ikke skyde ham dernede. Ej, det var dumt. Væk med det. Lad os se, hvad vi får. Vi får... Skal ikke gøre det. Det er så dårligt. Smite IV er mega dårligt. Det var så heller ikke så godt det der. Men en charm, der er bare for... Det er en charm, fordi det er faktisk fedt nok at have en charm ting. Sådan der. Det var bare lidt dæk igen. Og så kører vi herover. Kører vi over. Det var så lige min mor, der kom der. Som sagde, jeg ikke må spille med. Det vil nok blive sidste game, det her, drenge og piger. Det bliver ikke en lang episode eller video. Så ja. Yeah. Au. Oh shit. Hvad sker der? What is going on? Jeg ved ikke, om det lægger lidt der. Seriøst? Seriøst. Sådan der. Okay, kom. Danke. Shit. Det lækker for sygt lige nu. Det er ikke så fedt. Den der. XP balls. Der er en derovre. De står og kæmper. Det er fedt. Det er fedt. Refill chest om 6 sekunder. Så faldt han ned. Okay, vi er 2 tilbage. Hvor får vi? Ikke så. Det er vildt det der. Igen. Golden apple. Ja. Hvor er det, han er henne? Derovre. Jeg ramte ham. Det er lige det der, jeg ikke kan bruge. Hvad med det der? Han er meget bedre end armor end mig.
Ej, det gider ikke sætte der. Hvad laver han? Fik jeg ham? Jeg fik ham! Det er vildt. Tak fordi I så med. I må meget gerne smide et like. I må også gerne kommentere om videoen, hvis I gerne vil have flere Minecraft-videoer. Og I må også gerne subscribe. Vi ses til en anden gang. Hej!